I oppositionen, tror du, hvis det her bliver et stort valgtema, hvis det her er noget, som virkelig bliver noget, som danskerne skal tage stilling til, vil vi bevare vores gamle system, eller skal vi gøre os fortjent til? Jamen, jeg tror godt, at oppositionen kan se, at denne her, den kan også være farlig, altså at stå alt for stift på og sige nej til det hele. Altså blandt andet, som jeg var inde på, man har jo rent faktisk gennemført optjeningsprincippet på en række områder. Og selvom det her ikke er noget, der handler om mange milliarder, så vil der altid kunne findes nogle enkeltsager, som fylder utrolig meget i medierne. Så jeg tror ikke, at oppositionen vil acceptere bare, at man gennemfører de 28 forslag, der kommer fra det her udvalg, der har været nedsat på det her område. Men omvendt så...